skrev du? Hej YouTube. Jeg vil så bare gerne sige velkommen til denne server. Jeg vil lige vise jer... En server? Ja, ingen server. Jeg skriver lige warp spawn, fordi Ja, I skal lige så snart I har set denne video, join serveren. Lige så snart I spawner, så kommer I til et lille grimt. YouTube. Han synes han Lige så snart I alle skal trykke på det der warp spawn skilt, fordi ellers kommer du sgu aldrig ud af spawn. Ja. Det er ranks, det her. Det er okay. ranks. Jeg kommer lige over til dig. Anton Vrang og Mikkel Crafting. Og der er ingen moderator, ingen admin, ingen... lol. Måske bliver vi det. Du member. Og admin, og så er der ingen moderator igen. Men måske bliver vi det. Ja, jeg bliver måske medejer. Og jeg bliver måske op. Det er owner. Ja, det er owner. Du er sgu... Jeg filmer dig. Så... det er Mikkel Crafting. Så flot, ja. Og ham har vi også på Skype. Ja. Måske kunne han være med i samtalen. Du er sgu så flot. Lol. Fredagsquizzen, der kommer om quizzen. Fredagsquizzen. Du kan deltage gratis. Med i Skype. Det kan jeg så selv læse. Det kan jeg selv læse. Der er en hemmelig dør der bag det skilt. Hvor er der? Der er en hemmelig dør, som vil blive åbnet kl. 8 om fredagen. Ja. Ja, den vil blive åbnet. Ja, jeg ikke lige på den. Det er warps. Hvor warps? Warps. Nu. Så har vi alle vores store, meget lille wallpaper, rigtig. Og det her, det var så vores lille gang. Den er rigtig fed. 1 minut. Inviterer ham lige til samtalen. Få personen til samtalen. Nu ringer han. Crafting. Så inviteret til samtalen. Ja. Det er Mikkel Crafting igen. Ja. Hej Mikkel. Hallo. Hej. Hvad så? Vi er i gang med at filme. Det er ranks, som sagt igen. Ja. Jeg kommer nok til at stå heroppe. Nu skal jeg fucking lige derop først. Og jeg kommer bare til at stå heroppe. Nej. Jeg owner. Jeg kommer måske til at stå her på medejer. Og jeg owner. Ja. Og den her video bliver lagt ud meget hurtigt. Og det er PvP. Nu må ingen af jer lige gå ind i PvP, fordi nu går jeg lige ind og filmer. Bortset fra mig. Ja, og Mikkel Crafting, fordi de følger efter mig, fordi de kan lide at rende mig i røven. Oh shit, ups. Hvad er der herinde? Ups, au. Og der er bare lækker. Det kunne jeg ikke lide. Ja, pyt med det. Så er der Reaper Hand for 15 cents, eller hvad man så kan kalde det. Så er der Buy One Bow, Buy One Arrow. Au for satan, au, jeg har ikke engang, jeg har næsten hentet liv. Jeg er i PvP, og så dør jeg. Lol, wow, PvP. Lol. Ja, og her har vi så lava, og nu vil jeg vælge at demonstrere, hvordan man dør. Hvis når vi stiller Blood Me World. Ja, det er Plot Me, jeg er ikke helt op endnu. Nej, Plot Me, det vil jeg så godt, det vil... Se, det her, det er spawn. Jamen, vi er i gang med at fikse det med, at normalt spiller de også kan lave det, men I kan kigge på, og som sagt, jeg er builder lige nu. Og det er I også. Member. Det er faktisk ret mange her på serveren lige nu. Udover og I kan adde mig som, på Skype som Mikkel Crafting, det står her. Ja, det står lige der. Mikkel Crafting. Og hans Skype kommer også ned i description. Og vores Skype. Og husk nu server IP. Også vores Skype. Ja, roligt nu. Og server IP'en, den kommer så meget ned i description. Og vores Skype kommer også med. Og hjemmeside til IP. Og hjemmesiden. Ja. Jeg kan lige hurtigt vise. Jeg kan lige hurtigt vise. Nå, der kan jeg ikke gå ind, fordi jeg ikke kan gøre så man kan se window. Okay. Og det dårlige det er, hvis du har lyst til at løbe ud for det her mærkelige spawn her, så kan du bare springe ud for og der kommer lige en bog YouTube. Det var fra min monster. Ja, han har lige drukket en monster, som han Jeg tror, der vil komme en kommentar. Ad for helvede. Aner ikke hvorfor. Må jeg gerne komme i jail? Nej. Så kan men vi skal lige demonstrere, hvordan det er at være i jail. Okay. Du skal bare se, hvordan han flipper ud. Hvem skal jailes? Det skal Jaco Gaming. Okay. Jaco Gaming. Nej, hvorfor skal jeg i jail? Jeg vil ud. Der var han. Jeg vil ud fra jail.
Luk mig Ja, nu og ud! det er 1 gange 1. Luk mig nu ud! Som I kan se, så er det ikke særlig sjovt. Man Luk kan mig næsten nu ikke gå. ud! Hold da nu, du tør ikke være spawn. Jeg er klaustrofobi. Luk mig nu ud. Jeg vil have et større fængsel, hvis jeg skal være i fængsel. Må jeg ikke, Hvorfor? hvis jeg, altså gælder OP ind under det der medejer? Boom! Nej, det er bare medejer, Frank. Det er det. Og I Nu kan ser vi også ned til nyheder. Kom nu. Vi er i gang med at fikse sådan, at man kan ansøge MS, kom, MS. Vi skal lige ned mod nyheder og info. Ja. Kom. Og nu vil du se, hvor serverne er hostet. Kig her. Hosting. Snake hosting. Hvorfor fanden gjorde du det? Jeg viser ikke, hvor min server hostet. Det er hemmeligt. Skype hemmeligt. Nå, det er så ikke mere. Ja, det er det ikke med undskyld. Nej. Det er sgu lige meget. Fredagspisen. Bold min Ja. røv, bold min røv, bold min røv. Okay. Kom ind. Hvad kan man her nu under? Du kan bolle. Kan man ikke drukne? Bold min røv, bold min røv. Mit bad. Nej, lad nu være. Jeg vil gerne have lidt privatliv. Jeg skal lige med noget bolle. Jeg må også slå med. Jeg lukker nu. Okay, videre. Jeg vil hugge. Jeg har hugget her midt over. Ja, nu skal vi ikke følge mere, vel? Nej. Jeg fik lægt der. Nå, mobspawner. Ja. Ej, vi gider ikke til Nå ja, lad os lige tage alt i spawn først. Og så kan vi få lov til at vise jer lidt rundt andet sted. Oh shit. Det er mob spawner. Og Hvor skal fuck vi gå hen? YouTube, nu kommer jeg lige en bøde til fra min monster. Tror jeg. Eller kommer ud som en energibøs. Her der bliver de ikke gå hen, for det er bare sådan noget. Ja, det er sådan noget, det er sådan noget, man bare ikke må. Nej, det er simpelthen Altså, noget, man der må er godt, man kan bare kigge. Okay, Ja, så skal vi- kommer der dyr, så kommer der ikke dyr. Nå, men husk nu at læse det, man skal vente 10 sekunder før min til nu. 2, 3, 4, 5, 6, Okay, jeg går bare hen i en chat. 8, 100! Ah! 100. Nå, så tænder vi, så kommer der dyr nu her. Ja. Okay. Fuck, det virker sådan set. Der er cook. Hvor kom dyrene hen? De er kommet ned fra himlen. Nu skal vi prøve det der. Så 1, 2, 3, Og vi skal lige trække det igen sådan noget. 1, 2, 3, 4, 5, Fordi der kommer en brækbøs nu. Den lyder måske lidt klamt, men 8, jeg tænder. 10. Nu! Kig. Hov. Nej, for fanden. Kom Så. nu med dyr. Kom nu med, dyr, for fanden. Og jeg så, se, Der er der ikke kan, man, noget- der kan man se, hvor cheater han er. Han flyver lige igennem lavaen. Ja, det er fandme noget, cheater. Det er Det, fandme cheat. Han skal vi bandes. rapporterer det. Vi laver en rapport om det. Vi venter lige til den spawner. Ja, nu går vi så lige ovenpå og ser spawneren ovenfra. Og nu, Det er noget, man normalt ikke får lov til, når man er sådan nogle små børn som os. Okay, der er en gris nu kan I godt filme herhen. Kom her. Og gris, jeg kan se dig, Det er gris. ligesom kun mig, der filmer, ikke også? Du skal fandme ikke sige, at han er en god filmer. Jeg går fandme og filmer. Kom så. God bøf. Kig. Jeg kan høre pistons. Ej, nu skal de se vores Der FO. både kører og det. I skal Nu se er jeg vores ikke YouTube. I skal Nej, se ikke vores FO. FO. Nej. For helvede. Jamen, Nej, de det skal er se... dem, Hvad? Og der er, Vælger noget, dem selv. der er noget, der er kommet, der hedder F-map, og det ser ret irriterende ud. Så det skal være F-map off. Ej, for fanden, vi har ikke engang claimet. Jo, det har vi. Jo, rolig nu. Ellers så Ja, ville ja. vi ikke kunne sætte F-home, ligesom. Er det dumt? Årstreg, TPA, Asolite. Jeg TPA lige, ja. Nej, men jeg gider ikke acceptere. Så har vi den her op til enchanting, tror jeg. Jeg har ikke været der så særlig meget op. Prøv lige at give mig lidt XP, så jeg kan lige kan enchante det. Nej. Hvor det er irriterende. Ej. Vi enchanter lige noget læge. Var det ikke en idé, at I laver nogle OP-rangs, eller? Ja, det skulle da allerede med. Hvor er jeg pro! Hvor er det? Prøv at se, hvor jeg står. Nå, nej, jeg mener et OP-regler. Nej, jeg er dum eller hvad?
Har I lige set Pro first her, mand? Har I lige set en Pro her? Du fejlhackede op. Nej, Nej. jeg gjorde I. Han kan... Kom så op. Prøv at se her, nu skal I lige se en Pro her. Hvor er det henne? Klatre op her. Står her, Mikkel. Nu skal jeg lige prøve at flytte jer, ellers kan jeg ikke se. Ja, sådan der. Ligesom jeg gjorde. Sådan. Rigtig. Der kunne Og se, så at vi kan- fejlhacker ikke var det lille. Og hvis man vil op på taget, så kan man lige være mere OP. Og gøre sådan der. Og hvis man er bog nok, så kommer man herfra, helt ned fra kælderen ved info. Og så går man lige sådan op til, så kommer man lige op der. Ja, Jamen, okay. bruger også bare flyhack. Du bruger også bare Det skal ikke fly, man. det. Okay, Du jeg bruger siger, også hvis bare man nu skal være GM. rigtig sej, prøv at se her, hvad man så gør. Hvis de skal Det er være bare se, rigtig hvordan en dejligt. rigtig pro han gør. Hvor er det? Døde han? Wow, så er der beef. Wow, Og så nu stiller vi os lige på bøsseranken. Hvor er bøsseranket? Den er der. Hvorhen? Moderator, det er bøsseranken. Det er bøs. Nu er Ja. bøsset. Og jeg er ejer. Jeg er Og owner. fuck. Du er fandme ikke owner. Og Ja. jeg som sagt kommer til at stå her. Må jeg kun måske? Ja, nej, han har selv Okay, sagt, at jeg men- bliver det. Hvornår stopper vi så videoen? Det vil jeg Aldrig. tro, vi gør lige om lidt.